kunne lave et projekt sidste år, et kulturprojekt, hvor I gik ned langs Hærvejen. Ja, vi var et ensemble fra Polen og et fra Frankrig og 2 fra Danmark. Et danseteater og så Teatret Kæmpri. Og så rejste vi fra Viborg til Padborg langs med Hærvejen og var afsted en måned, rejste 300 kilometer og spillede, jeg tror, 37 forestillinger, eller 37 opførsler af, jeg kan ikke engang huske, 7 forskellige forestillinger, vi havde med. Altså, vi var i det her ensemble fra Polen, et fra Frankrig, 2 fra Danmark. Mellem 25 og 35 mennesker, fordi vi også var teltopsættere og kuske og kokke og fodfolk og folk, der bare fulgte med. Så vi var mange mennesker på rejse. Og ideen med det hele, det var, at vi kunne komme til det sted, vi nu skulle spille. Eller det vil sige, det var ikke, vi kom ikke med, vi havde jo forberedt det. Det var nøje planlagt, hvor vi skulle være, hvem vi skulle snakke med og så videre. Vi havde været rundt og snakket med de her steder, vi ville besøge siden. For at høre, om de havde noget, de kunne byde ind med. Fordi at vi var så heldige, at Hærvejskommunerne havde købt forestillingerne. Vi kunne sige til folk, at vi vil gerne komme hos jer, vi vil gerne have et sted at bo, vi vil gerne have noget at spise, og så vil vi godt have, at I viser os, hvad I kan. Hvis der er nogen, der har et eller andet, de vil byde ind med, sådan, så vi kan lave en fælles fest ud af det. Og ideen er ligesom, at folk, der er jo rigtig meget kultur rundt omkring i det, man kalder udkants Danmark. Og folk, de er vant til bare, hvis der skal ske noget, så gør vi det selv, fordi vi får det ikke forærende. Og der er ressourcer at trække på, og folk, der er rede til at kaste noget i det, hvis man kommer og siger, vi vil gerne lave noget sammen med jer. Fordi de føler ansvar, når man kommer til dem, så kommer de også. Og så fik I noget frem? Ja, og det der med, at vi skulle have et sted at bo, og vi skulle have noget at spise, det var simpelthen en blydende nødvendighed, fordi vi havde ikke penge nok. Og det var en måde at sige, okay, vi gør det. Vi fik ikke noget tilskud? Eller jo, vi fik tilskud fra Dronning Margrethe og Prins Henriks Fond og AP Møller og Region Midt og Drostfonden, og jeg kan snart ikke huske alle de fonde. Mange steder fik vi tilskud fra, men det koster knæster. Nej, det koster mange penge at få så mange mennesker afsted. Men en stor besparelse, det var, at vi fik de steder at bo og noget at spise. Og folk har jo lyst til det, når man kommer til dem, og de synes, det er en god idé, og synes, det er noget, de tænder på. Så har de lyst til at give. Så vi blev virkelig beværtet og fik i hovedet og røv. Og så var der folk, der lavede kvadrilleridning, eller der var amatørteater, og der var motorcykler, der fulgte med, sådan nogle veteranmotorcykler. Og i Kliplev, der var optog 2 dage i træk med hele byen. Folk, der bare troppede op med veterantraktorer og veteranlastbiler og mennesker. Masser af mennesker. Og det var fantastisk at mærke, at man kan vække en by. Man kan komme og være den dråbe, der gør, at folk de samles, og så bliver der en fælles fest ud af det.